Hvad var det, vi skulle? Vi skulle ikke se alt sammen? Nej, den sidste. Den sidste. Ja, det var lige. Den går der. Jamen, der er gået minimum en uge siden hun blev dræbt, så... Er det nogen tegn på seksuelle overgreb? Det er det der med lige at rette sig mod mig. Hun er først blevet kvalt. Og så kvitteret med det samme med en elektrisk sav af en slags. Måske en rundsav. Men det ser ud som, at ligdelene har været med sammen. Måske pakket ned eller gemt væk. Det bliver lige, der kommer rundt. Ansigtet er slået ud af form med et stumt instrument, så jeg skal ikke spille tid på et tandlægekort. Det tager den lige, fordi den var i rigtig mange takes. Man har en replik, og så står der noget information, og så har man også den næste replik. Ja. Det sagde, da vi gennemgik det, Mia fortsætter bag for det her. Det kan være en rigtig god idé at tage sin lille blyant og lave en lille streg. Altså bare, bing, der er det en, eller streg det der andet ud. Ja. For det er lige meget, det har noget at gøre med, hvordan Thomas reagerer, mener jeg. Det er ikke der, hun klikker et eller andet op. Men bare sådan, så det fungerer der. Ja, præcis. Der er mange af jer, der lige fandt den der. Ligesom det her med at skifte side, igen det er meget cold read teknisk, så holder jeg mit papir sådan her, så jeg lige har en finger inde der. Det gør simpelthen det hele bliver nemmere, når jeg skal skifte side. Hun er slet ikke rystet på hånden. Ben, mellemgulv, torso, arme, præcis ultrasoneret. Det er bare det, jeg har brug for. Super teknisk for cold read. Altså ikke noget, I behøver at tænke rigtig meget på. Det er bare sjovt at se lige her og sige. Og jeg synes også, det er vigtigt, når jeg læser min tekst, at jeg ikke lærer den i replikker, men at jeg lærer den, som jeg kommunikerer noget. Så alle de der fyldting, der er imellem, det kunne være rigtig nyttigt for jer at prøve at strege det ud. I kan jo eventuelt lægge et stykke papir over dem, og se, hvordan er det at læse min manuskript, uden at læse alle de der, hvad hedder det på dansk, regibemærkninger. Ja. Smykke? Nej, det billede af. Og hun har fået et snit, og hun har snittet et stykke ud af anklen og skulderen. Det tror jeg er bedre måske. Ja, så prøv at tage den igen. Jeg giver dig replikken her. Ringe og smykker? Nej, de er pillet af. Og der er snittet et stykke hud af anklen og skulderen. Kan du se, hvordan det virker meget bedre? Ja, præcis. Ja, fortællingen er... Jo. Fortællingen er forholdet stille og roligt. Hun er slet ikke rystet på hånden. Eller han har slet ikke rystet på hånden. Det kunne jo også være en kvinde. Ja. Det ved vi jo ikke endnu. Ben, mellemgulv og torso og arme er præcis 38 cm hver. Og så blev jeg fræk. Ja. Nu vil jeg have det. DNA. både orange og grå fiber, og de er sendt videre. Der er ikke skyggen af en dag her. Der er ikke meget hjælp. Jeg kan godt se, det papiret trækker rigtig meget, så man vil rigtig gerne dernede og have fat i ordene. Vi kan ikke bruge en sandkort, men hun har rigtig mange fyldninger. Og klundet lavet. Så I ikke hvordan det? Altså, nej. For en streg er lidt kaukansk. Måske Rusland. Eller Østeuropa. Det er en stærk slutning. Der var ingen grund til at kigge på det.